Har beskæftiget mig en lille smule mere med singer-songwriter-delen, fordi... Men når det så er sagt, så... For mit vedkommende har det her band jo også været en form for en uddannelse, så der er vi flere, der har det sådan på den måde, så... En af de gode, ja. Hygger jer. Fedt, mand. Nu vil vi faktisk gerne have lov at spille en ballade for jer, er det okay? Ja, tak. Der sat folk til, når vi spillede på festivalen, så sad folk ned. Kan I huske det? Så sad folk ned. Var det rigtigt? Kom. Ja, kom så. Jeg skal ikke kræfte noget, hvad der er rigtigt. Why do you still feel inside? Is gonna die. There's no meaning. 'Cause time has been cut out of blue. I was sleeping, just like miracles in Kathmandu. I have seen.
someone.